Her ser vi så Søren affiske Villestrup Å med bly. Jeg synes, vi skal være opmærksom på, at der hænger fisk i bæltet. Taget på lovlig vis, ganske vis, men den er da taget. Men Søren er undskyld, der skal jo gå madfisker i, når man kun er ude 4 gange om året. Og der er fast fisk. Nu bliver det lige pludselig interessant. Den er fin, så. Den er faktisk helt fin. Og der er havet på. Så er der fisk. Hvor svært kan det være? Det er havet fiskeri. Ja, ja. Erhvervsfiskeren har Det talt. ser godt ud der i solen. Ja, det ser rigtig godt ud. Det ser rigtig, rigtig godt ud. Skal du have et net til den eller noget? Har du ikke lige point? Det har jeg da. Ikke noget med, at man skal optage film med andres fisk, man skal sgu også net. En biv. Og i nettet var den. Hvor stor er den? Den er par 40, 45 måske. Ja. Madfisker.com. Så, lad os nu på kroner og Sørens fingre. Lars har talt. Alt under 75, det er under mål. Hørt.